Nej, vi er i gang med at rette af til asfalt. Og det er sådan. Det er sådan lidt tricky. Fordi vi har en vej, der falder mellem 60 og 30 km. Det er ikke, fordi asfalt den er 20 cm tyk herude, så du kan ikke bare rette af efter gangen, så kommer det ikke til at passe, fordi så kommer der, så bliver faldet for stort. Så derfor så bruger jeg mit Leica MC1 styring til at guide mig lidt, så vi har noget fald på noget af det. Og de har en en vejmodel, hvor man så kan sætte, det skal jeg nok prøve at se, man kan vise på så sætter man midten af vejen af. Så et tværfald til hver sin side. Og det fungerer sådan set fint, og så skal man så bare huske at justere den efter, hvad fald man kører med. Og nu er alt det, jeg har lavet op ad her, har jeg lavet på noget af det, og noget af det har jeg kørt 2D. Prøv lige at dreje kameraet lidt. For at der har vi en masse træer og skov, så der har jeg ikke mulighed for at få signalen i næsten. Derfor så kører vi det hele på, så kører vi nu alle på 2D og nu alle kører på 3D, og så alt er egne modeller. Jeg har ikke, der er ikke design på det projekt her, og jeg bruger heller ikke design ret meget andet end på store byprojekter på grund af, der ligger færdigtegnet. Men mange gange så laver man også om på det, og så kører jeg alligevel på egne designs, fordi så kan jeg lave linjer, og jeg kan lave højde og fald på, lad os sige, kloakledninger, så det passer. Det er sådan set det, jeg bruger mit Leica til, og der er mange, der siger, hvorfor fanden har du 3D på en gravmaskine, du bruger til at grave fjernvarme med? Jamen det har jeg på grund af de ting, for når jeg graver på sådan en vej som den her, der kører, den er ikke så slet, men der er nogle veje, de kører meget op og ned, jamen så kan du simpelthen ret bulerne ud. Så er ikke du bare har en mand, så jeg har ikke nogen her håndmand, der rigtig går med tommestokken og måler. Det gør jeg med gravmaskinen, fordi hvis du har en vej, der kører meget op og ned, og du kører simpelthen her, der ligger en forholdsvis stor ledning nede i jorden, jamen det er ikke nemt for smedene at svejse ledningen sammen, hvis den mødes ned i en hulning. Så vender rørene jo hver sin vej. Derfor så bruger jeg meget GPS'en til at lave nogle linjer ved højden, så vi får det til at passe. Det er meget nemmere, og det går meget hurtigere. Så det kan godt være, at man graver dybere nogle steder. Men det sparer vi i den anden ende ved, det er nemt at lave. Og ikke vi skal holde og hjælpe gravmaskinen for at samle rørene eller andet. Og derfor så bliver det lavet på den måde her. Og her der har vi GPS, den er sat til 30 mil, fordi jeg kan ikke køre individuelt fald på min vejmodel. Der er så når først man har sat promillen, så kan man ikke lave op på den. Altså man kan ikke køre med flere forskellige promiller. Det er en ting, jeg vil foreslå Leica, når det er, at man på et tidspunkt man ligesom kunne lave flere sektioner på en vej. Så man kunne have flere sektioner, så man kunne køre med forskellige fald, men det kan man ikke endnu. Så derfor så skal man lave mange små modeller, eller så skal man bare køre det på øjemålet, og så køre efter, ja, man kan jo se, om det passer. Uh,
eller kører på 2D, ikke? Jeg kører meget på 2D, når det er sådan noget, fordi jeg... Ja, så ved jeg, så... så er der ikke noget, der svinger og kører op og ned. Så kan jeg nogenlunde styre det der. Og så holder jeg altid... nu holder jeg siden, men jeg har en god slip på nærskoven, men det gør ikke noget. Her så kan jeg lige se, nu siger den... Nu siger den 10 ned, så sænker jeg lige til... Vi skal have 11-12. Vi skal have 12 asfalt, så kører jeg på 11. Vi sætter det cirka en centimeter, når bladbrætteren lige går i overgang. Så siger vi lock lidt på.
1 til 2, der har vi minus 38 promille. Det er sådan, jeg finder, susser mig frem til promille. Så vil jeg nok sætte den til 30, når det er, vi retter af. Og så kan man altid justere sig, hvis man synes ikke, det passer. Det kan man jo se nogenlunde i forhold til det asfalt, man piller op, og hvad der lige passer.